Blood and Honor, og oprindeligt en engelsk bevægelse, startede i 80'erne, hvor man lavede en bestemt nazi-rock ud af skinhead-musiktraditionen med nogle ekstreme, voldsophidsende og racistiske tekster. Og det blev en mindre bevægelse i England, som i slutningen af 80'erne blev selvstændig og bredte sig til andre lande. Og da den store guru fra Blood and Honor bliver trafikdræbt i september 93, så efter lidt magtkamp, så er det Combat 18, der overtager musikforretningen Blood and Honor, altså koncertarrangementerne og indtægterne fra CD'er og så videre, så videre. Og de forsøger så at eksportere Combat 18-ideen til andre lande. Combat 18 er fra begyndelsen stærkt inspireret af den amerikanske nazi-ideolog William Pierce. Han har skrevet 2 romaner. Heri skildrer han såkaldte hvide racekrigeres væbnede kamp. Hans bøger er samtidig strategiske anvisninger og vejledning i organisering af væbnede uafhængige kampceller. Strategien kaldes leaderless resistance, eller modstand uden ledelse. Man har genopdaget i gåstegn den jødiske verdenssammensværgelse, og nu har den bare fået et nyt navn. Nu hedder den Zionist Occupation Government. Det betyder, at det er jøderne, der gennem de lokale regeringer styrer hele verden. Og jøderne har det mål, at de vil udrydde den hvide race. Og det gør de dels gennem bevidst raceblanding, blandt andet gennem indvandring, og ved at fremme homoseksualitet. Og når de så går ud, så snakker de om berettigede modaktioner, nemlig mod den planlagte udryddelse af den hvide race. Så det, de håber på, det er, at de kan starte en racekrig, forstået på den måde, at hvis de vil planlagte aktioner ligesom kan sætte en kædereaktion i gang, og det ender som det forløsende opgør, hvor de hvide vinder, eller genvinder herredømmet. Ideen i leaderless resistance er, at nazisterne skal opbygge små uafhængige kampceller i et løst netværk, uden central ledelse. I yderste konsekvens kan kampen føres af enkeltpersoner. Derved bliver det sværere for den hemmelige jødiske verdensregering, kaldet SOC, at infiltrere og oprulle modstandsbevægelsen. Gennem målrettet terror skal der opbygges et klima af vold og kaos, kaldet racekrigen. Resultatet er den ariske races endelige sejr over de såkaldte laverestående folkeslag og racefjender. Combat 18 er dog ikke i stand til at føre deres planer ud i livet. I 1996 begynder gruppen at blive splittet i forbindelse med en strid mellem de 2 ledere, Charlie Sargent og William Browning. Den interne konflikt kulminerer i 1997 i mordet på en Combat 18-aktivist, og både Sargent og Browning ryger i fængsel. Sargent får livstid for mordet, mens Browning har udstået sin straf. Han er i dag leder af et stærkt svækket Combat 18. Navnet Combat 18 ses stadig på t-shirts, men organisationen som sådan eksisterer stort set ikke mere. Leaderless resistance-strategien lever dog videre i bedste velgående. I foråret eksploderer 3 bomber i London i løbet af 2 uger. De 2 første attentater finder sted i indvandrerkvarterer, mens den 3. bombe raserer et bøsseværtshus. 3 dør, og op imod 70 såres som følge af eksplosionerne. En ny gruppe, der kalder sig The White Wolves, tager ansvaret. I tomrummet efter Combat 18's opløsning overtager Blood and Honor Scandinavia under ledelse af Marshall Schilf og Erik Blücher i stigende grad kontrollen i det internationale Blood and Honor-netværk. De viderefører linjen fra Combat 18 og forsøger at udbrede den til unge gennem nazi-rock-CD'er, koncertvideoer og smarte internetsider.
Det at satse på de nye medier, som Schilf og Blücher har gjort, altså CD og video, er et forsøg på at komme ind i den ungdomskultur, eller i hvert fald i et hjørne af den, som har været blokeret for dem altid siden 1945. Det er først ved hjælp af de nye medier, at de har fået fat i et lille hjørne af ungdomskulturen. Hvis I for eksempel går tilbage og læser vores bog fra 1995 om forsyningslinjen Nord, så var alt det, man smuglede ind i Tyskland, det var jo bøger og tidsskrifter. Altså, hvad kan man sige, de gamle medier, ikke? Men der er jo nogen, der i mellemtiden har fundet ud af, at der bliver ikke læst så meget mere, men der bliver set meget mere på billeder og lyttet til musik. Og det var jo i og sig Schilfs og Blüchers fornyelse af nazismen, ikke? Altså budskabet er det samme, men det er serveret på en anden måde og i nogle andre medier. Marcel Schilf og Erik Blücher er på det sidste kommet under pres fra de svenske og danske myndigheder. I begge lande er de ved at blive retsforfulgt for at udsprede racistisk propaganda og dødstrusler mod navngivne antifascister. Blandt andet Erik Jensen fra Demos. Deres virksomhed fortsætter dog uformindsket via stråmænd og dækfirmaer. I dag fremstår Blood & Honor Scandinavia som bannerfører for leaderless resistance-ideologien, og de forkaster de mere moderate nazisters lovlydighed. Meget taler for, at de ansvarlige for det sidste halve års terrorbølge i Sverige skal findes i eller omkring bevægelsen. Bjørn Söderberg blev sandsynligvis myrdet i oktober, fordi han havde afsløret den prominente nazist Robert Westerlunds forsøg på at infiltrere en fagforening. Robert Westerlund er med i Blood & Honors inderkreds. I august i år besøger han den danske afdeling på Langeland. De svenske naziterrorister har altså gode forbindelser til de mest ekstreme danske nazister gennem det internationale Blood & Honor-netværk. Spørgsmålet er i dag, vil vi opleve svenske tilstande med skudattentater og bombeanslag herhjemme? Jeg er ikke i tvivl om, at nogle af dem gerne ville, men jeg tror faktisk ikke, de tør. For det første tror jeg, at de kan mærke, at myndighederne under dem i nakken. Og jeg tror nok, at politiet har ændret indstilling efter videobombeaffæren i januar 97. Og dels har vi jo en vågen antifascistisk offentlighed her, så deres ekspansionsmuligheder er meget begrænsede. Og det betyder, at de ikke er ret mange. At de har ikke et så veludbygget netværk, som man har i Sverige, hvor man meget nemmere kan gemme sig og få hjælp og alt muligt andet. Hvis jeg skal sige det populært, så vil jeg tro, at der er 10 gange så mange nazister i Sverige, som der er i Danmark. Altså jeg er skønsmæssigt ved at tippe, der er en 200 herhjemme af den mere organiserede slags. Så har man selvfølgelig nogle sympatiserende udenom, ikke? Mens tallet i Sverige ligger på omkring 2.000. Der er jo flere forklaringer på det, ikke? Men jeg er helt sikker på, at en af de grundlæggende er de forskellige historiske erfaringer. Danmark og Norge var besat af Hitler-Tyskland.
Og var der noget, man ikke kunne være i 1945 og tiden efter, så var det nazist. Men Sverige jo var, lidt halvlunken under 2. verdenskrig. Altså først lænede man lidt til Tyskland, og så lænede man lidt til de allierede, afhængig af krigens udvikling og drømmen om at bevare sin neutralitet. Der havde man ikke noget opgør med nazismen i Sverige som sådan. Den døde bare ud, fordi det store moderland var væk, ikke? Og da den så blussede op igen, så var der ikke en antifascistisk tradition, der kunne slå alarm med det samme. Og derfor fik de svenske nazister, de fik sgu 5-10 år fra ærende, hvor de stille og roligt kunne bygge deres netværk, deres organisationer op. Mens det pusterum har hverken danske eller norske nazister nogensinde haft. Der har hele tiden ligget et politisk pres på dem fra antifascister, der har vanskeliggjort deres rekruttering, vanskeliggjort dem at komme ud til den almindelige befolkning. I Sverige er der også opstået en vågen antifascistisk bevægelse. Ikke fra, det ved vi jo fra Lund-demonstrationerne i begyndelsen af 90'erne og så til nu. Det er jo ikke sådan, at nazisterne kan husere rundt i Sverige, som de har lyst til. Hvis du spørger, er de farlige for den samfundsorden, vi har, den politiske, økonomiske struktur, vi har, så svarer nej. Det kan de ikke rokke 1 millimeter. Det kan langt stærkere kræfter ikke engang. Hvis du spørger ofrene eller de potentielle ofre, så er svaret jo ja. Der er nogle udsatte grupper, som de hetser imod og en gang imellem anvender spontan vold imod. Og nu på det seneste i Sverige målrettet terror imod. Og så er de farlige. Så kan man sige, hvad ved de? Ja, udover at de forsøger at udløse racekrigen, så er det jo også helt oplagt, at de prøver på at beskære ytringsfriheden. Altså, de vil terrorisere folk til ikke åbent at kritisere dem, ikke?